Der er ikke så meget at sige til det. Hvad skal man lave, hvis man ikke lige streamer? Så skal man lave et par videoer på sin kanal. Jeg har lige lavet en Half-Life-video på gamekanalen. Vi har lavet en fodboldvideo i dag, hvor vi snakker om det her fodbold. Men der er lige emne, vi lige skal runde. Jeg har faktisk tænkt mig at lave noget rigtig lækkert, synes jeg selv i hvert fald. Jeg har tænkt mig at snakke om alle de slutrunder, jeg kan huske. Jeg starter med EM 92, og så 94, 96, 98, 2000 og så videre. Så det er alle slutrunder, jeg kan huske. Og jeg vil starte med at lave 92, fordi at 92, der vandt Danmark jo, sjovt nok EM, som de fleste nok godt ved. Der vandt Danmark EM. Og så vil jeg starte med den, og fordi at den starter med, selvom jeg ikke så den, så vil vi starte med den, og så bygger jeg også op til den første, jeg så 94, og 96, 98 osv., hvad kan jeg huske for slutrunden, og så kan vi så give på trænerne, så kan man også sidde i forbindelse med FIFA, så kan man sidde og sige, okay, bare, hvorfor er ham her Eiken? Jamen det er han, fordi at han scorer den og den i den her VM-slutrunde, og den i EM-slutrunde osv. Men det her video, den handler om noget helt andet. Lige nu, der spiller United pokalkamp mod Leicester FA Cup. Og den her video, den handler om pokalturneringer. United er bagud 2-1 mod Leicester, kan jeg se, i FA Cup. Gutters. Pokalturnering i fodbold. Jeg vil sige det sådan, at det er lækkert, at det er fedt. Skal det være der? Hvad er det gode og hvad er det negative ved pokalkamp i fodbold? Det kommer her. Jeg vil sige, at charmen er lidt råd på pokalturneringer, specielt i England osv., hvor der er både FA Cup og Liga Cup. Liga Cup'en skal afskaffes, og det kan ikke gå hurtigt nok. Der skal være én pokalturnering, som man kan vinde. Der skal ikke være to, man kan vinde. Det er noget lort. Der skal være én pokalturnering, og pokalturneringen skal blive. Lad os nu sige, at vi fjerner europæisk gruppespil, altså vi fjerner europæisk fodbold, så en pokalturnering er mega, at pokalturneringen har størst værdi, hvis der er ligaen og pokalturneringen. For eksempel at vinde en fodboldturnering, for eksempel hvis du bare snakker en Champions League eller sådan en turnering, EM, du vinder en slutrunde, en pokalturnering er jo også en slutrunde, bortset fra at lægge gruppespil. Det er mega fedt, og det skal altid være der. De knaldede af faldkampe skal også være der. Der hvor at sutten, den bliver lidt tabt, det er, du har ligaen, du har pokalturneringen, du har europæisk. Og når du så får den anden pokalturnering oven i hatten, lige i koppen, så er det der, at sutten, den connecter fuldt væk, ikke? Så den skal afskaffes. Så hvis du for eksempel, lad os sige, du Randers, og du har Superligaen, du er ikke noget europæisk, så du har Superligaen, og du har pokalturneringen, så er pokalturneringen psykopatisk fedt. Både at se TV, og både, det er noget med, der kommer en gulerod, for jeg tror, de ændrer det et eller andet på det, så dem, der vinder pokalturneringen, de kommer i konvektion til Europa League eller et eller andet. Der er et eller andet med, at pokalturneringen giver adgang til et eller andet lækkert. Så er det rigtig, rigtig fedt. Men jeg synes, at pokalturneringen er fedest, når det kun har ligaen og pokalturneringen. Fordi så kan du vinde ligaen. Hvis du ikke kan vinde ligaen, så kan alle de andre hold faktisk i princippet vinde pokalturneringen. Og så er det rigtig, rigtig fedt. Men når man også spiller Champions League eller Europa League, så bliver pokalturneringen mindre og mindre vigtig. For eksempel i England. Jamen, FA Cup'en, lad os sige United bliver nummer 5, eller 4, eller 3. Så det vinder FA Cup'en, det kan være et okay plaster på såret, men det betyder ingenting i forhold til at vinde ligaen. Det betyder ingenting. Hvis du vinder ligaen, så er det et plus, at du så vinder FA Cup'en oveni. FA Cup'en, det er fedt nok. Men for eksempel, Arsenal ligger nummer 10 lige nu i England cirka, ikke? Hvis Arsenal vinder FA Cup'en, så kan det være fedt nok, lad os sige, det kan måske redde managerens job, men det betyder alligevel ikke nok. Det vigtigste er ligaen. Hvis en klub som Southampton, Newcastle eller en klub længere nede i Wolverhampton og så videre, hvis de kan vinde FA Cup'en, så er der mange af dem, hvor det er deres første trofæ i 50, 60, 70 år, så er det kæmpe stort.
for nogle af de klubber der, men for en United, City, Liverpool og så videre, der er det at vinde i FA-Cup ikke særlig fedt, men for en af de der små klubber der, der er at vinde i FA-Cup, det er massivt, det er kæmpestort, det er noget med fansene har de oplevet at vinde et trofé, du ved, så er det stort, så er det fedt, det er mest for de små klubber, er det fedt at kunne vinde FA-Cup'en, fordi du vinder et trofé, du har vundet over alle, simpelthen FA-Cup'en i England, det er måske den fedeste pokal, fordi det er alle rækkerne, jeg tror det er alle de engelske professionelle rækker, der er med i den, ikke? Så det er rigtig, rigtig fedt, og så er der tit nogen, som ryger ud, så ved nogen, der nogle oste, som ryger ud, ikke? Mindre hold, som store hold ud, men når der er så meget europæisk, så videre, så ryger gassen lidt af pokalen, ballonen, for eksempel i Superligaen, der er det jo fedt, jeg tror det er det Kristi Himmelfartsdag eller et eller andet, der som hvert år er pokal, så er det pokal, hvad hedder det, finale, er det Kristi Himmelfart, jeg tror det er det, så kommer de jo, lad os sige, Sønderjyske, der er i finalen i Esbjerg, så kommer de jo helt over i parken, og ligesom, så er det en festdag, så er det en fed fodbolddag, som man sidder og ser i fjernsyn, hvis man er Superliga-basser, så sidder man og ser den i tv. Det er fedt, det er cool, men det er mest, jeg synes, at pokalfinalen var mere sexy back in the day. Men for eksempel ved Sønderjyske og Esbjerg har vundet pokalfinalen nogle gange, når de hold vinder, så er det rigtig, rigtig fedt, eller for eksempel hvis, lad os sige, FCK vinder mesterskabet, og vinder der dobbelt, eller Brøndby der dobbelt, det er jo også fedt nok, ikke? Det er jo cool nok, ikke? Men det er for eksempel, når Bayern og Juventus og sådan nogle, de vinder pokalen i deres respektive lande, det bliver lidt af. Men pokalturneringen skal være der. Det skal ikke afskaffes, men jeg synes ikke, at det er lige så sexy, som det har været. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men nu er United bagud her. Skal vi se, om vi stadig er bagud? Lad os lige tjekke. Det står 2-1 lige før til Leicester, så United er på vej ud. 2-1 til Leicester. Og hvordan stiller United op? Van de Beek ind. Jeg synes, det er sådan okay op. Ikke stærkest afdeling. Bruno for eksempel ikke en, du ved, vel? Så de stiller okay op, og det synes, at de ryger ud nu. Og jeg tror egentlig, at Ole Gunnar har det fine med, at der skal fokuseres på Premier League. Og så skal de se, om de kan vinde i Europa League, ikke? Jeg tror egentlig, at hvis de går selvfølgelig efter at vinde, men hvis de ryger ud, jamen, så er det fair nok, ikke? Så er det okay. FA-Cup'en er kransekage for de små klubber, der aldrig har vundet noget. Jeg tror, i 60 år for eksempel, der er det fedt. For de store klubber er det lidt lala, hvis den kommer i hus. Men det skal være der. Det er fedt nok. Jeg synes, det var lidt federe i gamle dage. Og det er fedest, hvis man ikke spiller europæisk, ligesom for eksempel Randers i en Sønderjysk eller sådan noget. Der er. Det er rigtig, rigtig fedt, at pokalturneringen er der. Den skal være der. Måske er det også bare fordi, at jeg blev for 10 år siden, så synes jeg, det var lidt federe. Nu, jeg er nok bare blevet gammel. Jeg er nok bare blevet lidt gammel. Når man er gammel, så ændrer man sig lidt, du ved, så man får man nogle lidt andre interesser. Hvad synes du om pokalturneringen? Synes du, det er fedt? Synes du, at det lige er kommet skal afskaffes? Synes du, at det er for meget fyld? Synes du, at FA-Cup'en er relevant? Synes du, at pokalturneringen herhjemme, den er relevant? Skriv gerne din mening om pokalturneringen. Og så går vi snart i gang med at snakke om alle slutrunderne. 92, 94. Det var USA, og så 96, det var Europamesterskabet, 98, Frankrig, Connect 2000, 2002, 2004, 2006, 2008, 2010, 2012, 14, 16, 18, og så videre. Alle slutrunderne snakker vi om, hvad kan jeg huske, hvad kan jeg ikke huske, og så videre. For der er meget, jeg kan huske, der er også noget, jeg ikke kan huske. Så snakker vi om det, så kan vi også se navnene i forhold til FIFA, for nogle icons, vi har i FIFA, og så videre, og så videre, ikke? Skriv, hvad du synes om den idé. Skal vi snart analysere alle slutrunderne? Og hvad synes du om pokalkanalen? Vi ses i morgen til en ny lille video på fodboldkanalen. Der kommer til at være meget snak på den her kanal. Der er uendelige ting, vi kan snakke om. Og så begynder også snart at se nogle flere fodboldkampe, så skal vi snakke lidt om det. Goddags. Vi ses på kanalen. Og husk på, at intet er muligt for den, der drikker en lille kop kaffe. Ikke? Vi ses. EM, det kommer snart. Det bliver sindssygt, mand. Der er flere videoer. Så der kommer måske 3 videoer om dagen, en video, og vi skal snakke om odds. Så snakker vi om odds på denne kanal, i stedet for main kanalen, tror jeg, vi nok gør, ikke? Så gør vi det. Vi ses, gutters. Hej.